Den anden tekst er fra Det Nye Testamente, fra Johannes evangeliet, og der er altså igen tale om en religiøs tekst indefra syn, og igen er det en kanonisk tekst, hvor Jesus kommer med nogle retningslinjer, man skal leve efter, men her er det altså lidt mere til fortolkning, hvordan du skal leve. Kontekst er, at Jesus er ved Oliebjerget, som er ude for Jerusalem, og han sidder og underviser, da nogle lærde og nogle farisæere kommer og sætter ham på prøve. Og tekstens emner er, at alle mennesker synder. Derfor så kan man ikke rigtig dømme andre, fordi hvorfor skal den syndfulde dømme en anden synder? Man kan kun dømme, hvis man er fuldstændig syndfri, og det er kun Jesus, der er det. Jesus bliver selvfølgelig nævnt i den her tekst, og han er jo også en utrolig vigtig person for kristendommen. Der er rigtig mange tekster, der handler om ham. Her der ser man igen, at Jesus har gjort op med Moselovene med de 10 bud, hvor der er meget tydeligt står beskrevet, at man ikke må begå ægteskabsbrud. Og ifølge Moselovene står der i teksten, i loven har Moses påbudt os at stene den slags kvinder. Hvad siger du? Og det er så for at sætte Jesus på prøve. Men Jesus ser ikke så firkantet på det, som også hænger meget sammen med det, som han siger i bjergprædiken. Fordi i den så gør han ligesom op med Moselovene og gør det lidt mere til fortolkning. Blandt andet siger han, at man ikke bare begår ægteskabsbrud, hvis man er utro. Man gør det også, hvis man bare kigger efter en anden. Og det betyder altså, at han gør det så svært at leve op til det her, at det stort set er umuligt. Men det betyder så også, at konsekvensen ikke bliver så stor, så længe man bare forsøger at leve syndfrit. Hvilket man også kan se i teksten, hvor at Jesus siger til kvinden, der har begået ægteskabsbrud, heller ikke jeg fordømmer dig, gå og synd fra nu af ikke mere. Pointen med teksten er altså lidt, at alle er syndere, men det betyder altså ikke, at man skal straffes og stenes osv., så længe man bare forsøger at leve syndfrit. Diskussion. Teksten hænger lidt sammen med den her bjergprædiken, hvor at Jesus ligesom går ind og laver sin egen fortolkning af Moselovene. Og så viser teksten her så sådan i praksis, at det er rimelig umuligt at overholde de her Moselove, eller Jesus bjergprædiken, fuldstændig. Men det betyder så ikke, at du skal straffes enormt hårdt, så længe du bare ligesom forsøger. Og hvis du perspektiverer i forhold til den første tekst, så er Moselovene jo meget klare, meget tydelige for jøderne. Du må ikke begå ægteskabsbrud, det vil sige, du må ikke være utro osv. Og hvis du er det, så bliver du straffet. Så ved Jesus fortolkning, så bliver lovene altså endnu strengere, men til gengæld bliver du så ikke straffet i lige så høj grad, hvis du så bryder dem.